Michael. 16-16. Viking. Lang ulering. Viking. Eksperter i kort. Hvad gik der galt? Jamen, hvad der gik galt? Vi kommer forrygende afsted. Vi kommer foran 8-0, og det står faktisk i første serie, at vi faktisk rimelig lige ind til de første 7-8 ruder, og slukker vi bare fantastisk af. Vi laver rigtig mange gode slag, for rigtig mange gode stræks ud af det. Vi kommer foran 8-0, og det kører bare. Så sker der det, at momentum skifter fuldstændig. Vi er fuldstændig op på vandet, vi går bare tværs ind over. Så er der en dubbel, der fortsætter med Thomas og Jan. Og de andre, de er jo inde i nogle problemer, sådan lige midt i serien, hvor at... De tager de forkerte løsninger. De tager de forkerte beslutninger, og så ender som det gør. Hvis de havde taget det rigtigt, så kan det godt være, at vi havde vundet serien i stedet for. Og det var faktisk tæt på, at Jan og Thomas trods alt vandt serien, selvom de andre lavede mange. Så der var 2-3 beslutninger, der blev taget forkert. Og inden for sport, der ved du selv, hvordan det er. Når kuglen er rundt, det er lige meget ved fodbold, eller så kan det ende sådan. Og det gjorde det lige nok, det er den serie. Skidt for os, og rigtig godt for dem. Der er nok ikke mange bowlingspillere, der har følt med på nettet, der gik ud om den interview, vi havde før sæsonstart. Toppen af poppen. Der var 2 hold, og resten, det var bare krummerne. Hvordan ser du det nu? Jamen, jeg ændrer ikke mening. Jeg mener, at vi er mange nye i klubben. Der er 4 nye på. Og der må det bare være sådan, at selvfølgelig er det ikke skidesmart, at vi starter sådan her ud, som vi har gjort de første 3 kampe. Det er vi helt enige om. Men jeg ser også, at den dag, hvor det første gang piker, så piker det resten af sæsonen. Det gjorde det dengang, da det gamle hold spillede hernede, at første gang vi peakede sammen, så var der 2-3 år, der kunne vi næsten, altså der var vi bare på altid. Og der blev de andre mere og mere bange for at møde os, og det tror jeg stadigvæk. Jeg tror stadigvæk, at det bliver ABT og os, der gør ud om det. Vi skal først i slutspillet, det er vi helt klar over. Det er jo vores første delmål. Og så der skal der simpelthen hakkes branden, så det står ude under på alle de andre. Vi snakkede om en FCK. Du mente ikke, det var så gøre. Og så trak du lidt eller andet kuglene rundt. Yeah. Kejlerne er hårde. Yeah. Er det en FCK? Skal vi ikke kalde det en mild Brøndby FCK, den her? Fordi det er jo også... Vi har materialet. Man kan jo kigge på hver enkelt spiller og sige, de kan faktisk godt spille bowling. Men som hold har vi ikke fundet de dubler endnu, hvor at det giver maksimalt udbytte. Vi har faktisk lige haft et lille møde om det. Vi prøver at lave helt om i morgen, så vi starter med 3 helt nye dubler i morgen, hvor at Niklas og Thomas spiller sammen. Det havde jeg ikke set før sæsonen. Så spiller Jan og Mik sammen i morgen, og Paul og mig, som normalt spiller Mark sammen, vi spiller sammen i morgen, og Johnny starter ud. Så vi prøver simpelthen at prøve at tage indgangsvinklen på, hvad typen er. Så at vi prøver at sætte typerne sammen nu, og ikke bare bowlerne sammen. Vi prøver at sætte typerne sammen. Hvem er dem, som snakker meget? Hvem er det, der er sådan lidt mere, du ved? Så det er, de måske kan gå og hjælpe hinanden på deres egen sæson. Fordi jeg er jo meget udadvendt, det er Paul også. Mik og Jan er også nogen, der laver lidt space, hvor at Johnny og Niklas og Thomas er jo dem, der er sådan lidt mere indelukket, når det er de bowler. Så nu prøver vi at se det fra den vinkel, og så prøver vi at sætte holden efter det. Og hvis det piker i morgen, jamen, så har vi bare ramt guldoven, og så skal man se op for os stadigvæk med de gode spillere, vi har i klubben. Kamp i morgen, nu når vi lige kigger på den, så kan vi sige, det er ligesom at Brøndby FCK. Oha, lokalopgør. Brugeren spiller. Vi kan vente om at sige Ingehaven, blokspiller. I har valgt 44 fod i morgen igen. Hvordan ser du det? Jamen, det er jo med fuld overlæg, vi har valgt den olie her til den her weekend. Blandt andet fordi, at Ingehaven, ABT, især ABT også, er ufattelig gode, når det er kort. Ingehaven har jo mange spillere på min egen alder, og der er nogle af dem, som også kaster kuglen, og det er ikke spiller, jeg kalder kaster, for det gør jeg også, at vi kaster kuglen på en bestemt måde, og det er sgu ikke altid en fordel på sådan en olie her. Og derfor har vi taget valget ud fra, hvordan at, olien er, om at vi burde kunne spille banerne bedre, simpelthen spille banerne bedre. Så, men jo, det er et new firm, kan vi godt kalde det. Det er det samme, når vi møder Sydøst Bowling Team, Ingehaven Sydøst Bowling Team og Trekanten. Når der er de 3 hold, de mødes, så er der en eller anden gnist og en eller anden gejst, som... Man burde have dem i alle kampe, men det ved man bare som sportsmand, det har man ikke. Men i de 2 kampe, hvor man møder dem, der er det bare med liv eller død som indsats. Fordi man vil ikke, man vil bare have hunderetten. Man vil ikke tabe. Hvis vi går tilbage, første runde, København. 2 nederlag. Der var lidt skriveri, har jeg læst mig frem til, med en forkert olieprofil. Hvad gik det galt, Michael? Sådan stille og roligt, uden at hisse op. Jamen, der, om lørdagen gik der overhovedet ikke noget galt. Det var faktisk en meget, meget lige kamp mod sporvejene på kort olie.
den ender 18-14 til dem, og med hånden på hjertet, så kan det faktisk lige godt være vores kamp. Der bliver tabt nogle serier inden for 10 kejler. Vi vinder på serien med over 10 kejler, sådan noget, så det var meget sådan bob-bob. Men det var en meget, meget tæt kamp, og det kan man også se på kejlefaldet. Det var jo ikke, fordi den ene slog den anden med 400 kejler noget. Det var meget, meget tæt, og det kunne lige så godt have været vores fordel. Om søndagen, jamen den har vi så lavet en protest over, og har fået tilbage, og har så anket den. Fordi at vi mener, det er jo helt centralt, at det man melder ud, det er også det, man gør. Sådan på den sportslige side. Og hvis man ikke sætter sporten i højse, så mener jeg, så er det ikke på de rigtige vilkår, vi konkurrerer. Så må vi se det derfra. Og så er det dem, der sidder og skal tage beslutninger, de må tage de beslutninger, de mener, der skal tages om det. Men vi mener, at man skal sætte det sportslige i højsæde, og det må være, at det man melder ud, det er også det, man gør. Hvis de melder ud op i Nordsjælland, nu spiller vi på kunststof, så spiller på kunststof, så kan du ikke komme om en uge, og så har de lagt en almindelig græsbane på, og så kommer der et udhold med kun sådan nogle skummesko med knopper og ikke fodboldstøvler. Så det nytter ikke noget. Du bliver nødt til, det der mandt ud, det er det, man gør. Sådan er det også inden for politik, men det er jo så åbenbart heller ikke det samme. Hvad var det simpelthen en forkert olie? Sagde Sendt også det? 100%. Der er ingen tvivl i den her verden om, at begge holdledere, tilskuerne der var i hallen, kunne se, at det ikke var en rigtig olie. Spillerne snakker om det inden. Vi sagde til dommeren inden kampen. De to holdledere er op ved dommeren og spørger, hvad gør vi? De ringer ned til mekanikeren nede bagved. Han mente, det var en rigtig olie, han har lagt. Vi kan ikke nægte at spille kampen, så tager vi den 32-0. Færdig arbejde. Vi bliver nødt til at kaste kuglerne. Men vi sagde det før kampen, under kampen, efter kampen, at vi nedlagde protest og lagde protesten. Og selvfølgelig er det mega ringe, at vi ikke vinder sådan en kamp, fordi det skal vi. Men det gjorde vi bare ikke. Men det er ikke noget med alt det der folk har sagt, at det er bare fordi de tabte kampen. Nej, vi har sagt det før, under og efter kampen. Så mener jeg ikke, man kan offentliggøre det før, når man har sagt det så mange gange. Men vi håber jo på, at det kan jo også godt være, at vi ikke får medhold i den, men jeg håber bare på, at der bliver lavet en regel, at fremadrettet, at det bliver anderledes, så at der kommer nogle ting, der gør, at hvis man ikke gør det rigtigt, så bliver man straffet hinanden inden. Fordi ellers er der ingen mening med at have regler og lov, hvis ikke de skal overholdes, så kan det være lige meget med det her. Jeg siger mange tak, Angerdal, og så held og lykke morgen mod Ingham. Mange tak, vi gør, hvad vi kan. Niklas, den første hjemmekamp i den her sæson, 16-16 mod Viking. Hvordan ser du det? Altså, jeg ser, det er lidt skidt, at vi ikke vinder, fordi vi startede sådan med at vinde 8-0. Altså, vi havde nogle problemer. Det var sådan, kun Thomas, der faktisk spillede godt. Mik og Paul, de havde ingenting at ramme, og var faktisk pænt skidt. Altså. Men det kunne faktisk have været værre i min øjne. Du starter lidt inden overraskelse for nogen. Hvordan ser du selv det? Jeg ser det sådan set meget fint. Altså, det giver lidt med. Jeg var med i den første runde, der startede også ude. Det havde jeg også fint med, fordi det kunne jeg se, altså, hvordan det var. Sådan noget. Nu havde jeg det også fint nok med at starte ind, fordi jeg spillede faktisk okay i den første runde, vi havde. Det giver mig lidt signal om, at der faktisk de lukker lidt op for mig, at jeg kan få lov til at udvikle mig og være på det her hold. I morgen gælder så Ingenhaven, og jeg har hørt, at du har fået nye marker til i morgen. Det er, jeg har i hvert fald fået det offentliggjort. Thomas Larsen, hvordan ser du det? Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige. Det er pisse dejligt at skulle have ham som marker. Ikke fordi han er en bedre ball, men fordi at han kan hjælpe mig på udviklingsmåder og komme med nogle ting, jeg kan gøre undervejs, mens jeg spiller. Så jeg er glad. Det var ham, jeg sådan helst ville spille sammen med. Hvis det ikke var ham, så skulle det være Mik, fordi jeg har kendt Mik i mange år. Og jeg føler, at han kan give mig nogle ting. Han har også selv været der, hvor det var. Der er blevet åbnet op til ham, og han ved, hvad jeg er i gang med at gå igennem. Ingenhaven, det er et hold, I skal med henover, eller hvad ser du der? Ja, jeg vil i hvert fald sige, at vi skal vinde. Vi skal i hvert fald have mange point, fordi vi har ikke så mange point lige nu, fordi vi har været ude for noget ved den første runde, hvor det var, vi blev snydt lidt. Men Ingenhaven, dem skal vi have point over. Jeg siger mange tak, og så held og lykke i morgen. Jo, tak.
Thank you.